Hej Stine. Hej. Fortæl lige lidt om dig selv. Jamen, jeg hedder Stine, og jeg er 19 år gammel, og jeg kommer her fra Nordsjælland, hvor jeg bor med mine forældre og min søster. Jeg bestod gymnasieeksamen sidste år, 2012, på en samfundsfaglig linje med samfundsfag og engelsk på højt niveau. Jeg har indtil videre arbejdet nogle forskellige steder og prøvet at optjene point til at søge ind i kvote 2. Ja. Hvad synes du har været det udfordrende i dag ved at søge på kvote 2? Udfordringen har været at skulle holde tungen i munden og skulle søge på så mange forskellige uddannelsessteder, fordi de alle sammen vil have noget helt forskelligt. Og det kan tit godt være lidt svært, når man sidder og skal skrive så mange forskellige dokumenter og sende bilag ind, som også skal være forskellige, og passe til den uddannelse, man skal søge ind på. Og det kan godt tage et stykke tid. Ja. Hvad er det for nogle emner, der interesserer dig? Jeg interesserer mig rigtig meget for samfundsfag og for politik og kultur, og går meget højt op i, at hvordan vores samfund er bygget op, og også omkring, altså ikke kun Danmark, men også i hele verden. Ja. Kan godt lide, at andre mennesker også har det godt, lige så godt som jeg, så det nogle gange godt kan være lidt svært, at man ikke kan redde hele verden. Men jeg prøver. Ja. Hvad laver du i din fritid? I min fritid, der skriver jeg, debatterer i vores lokale aviser og på nettet, og jeg blogger på min egen blog om alt, hvad der rører sig, og alt, hvad der sådan lige falder mig ind i min hverdag. Ja. Hvad glæder du dig til den 30. juli, som er din fødselsdag, hvor du fylder 20 år? Hvad kunne være en god dag den dag? En god dag kunne være, at jeg fik besked på, at jeg var optaget på alle mine ansøgninger, og så jeg frit kunne vælge at vrage mellem, hvad jeg helst ville ind på. Så det kunne være rigtig, rigtig fedt. Super. Tak.